Hej alle sammen, mig. Ja, jeg vil spille videre på min Let's Play, så jeg kommer i episode 3. Ham der, og så... Nej, forkert server. Kort og lige så ses, når jeg logger ud af den server. Super, så vi kommer ind på den rigtige server. Det er godt nok. Let's back der. Okay, super. Jeg har fundet ud af noget nyt, fordi nu kan man nemlig, eller der man sikkert købe lang tid, men mining, stop. Det er fucking genialt, man kan det nu. Vi vil gerne lige skifte den der ud med en gold chest. Bradley, vi vil ikke tale med dig. Okay, jeg kommer nok meget til at cut i de her videoer, på grund af, at jeg får ikke filmet særlig meget, så det vil være spild af tid. Så når der kommer noget vigtigt, så begynder jeg bare lige at filme. Super. Som I kan se, så har jeg lavet en til mining stuff, potions og sorceries of weapons. Så det er jo godt nok. Og ja, vi har jo også fået vores blowpipe. Ja, det var det, den hed. Jeg skulle lige huske det. Så nu kan vi få seeds, som vi sjovt nok kan skyde med. Jeg stopper lige og begynder at filme igen, når jeg er færdig med hop 3. Super, det var ikke så meget, vi skulle have, så det var bare sådan, ja, basic. Hvad synes I, jeg skal nu? Jeg har noget med mine nok, jeg synes. Så skal vi prøve at explore? Let's try that. What? Er det ikke noget med, der kommer corruption i verden herovre? Corruption. Eller hvad? Det her. Jo, det passer sgu. Let's kill them with our superior enchanted boomerang. Hvordan fuck skal vi komme derop? Okay. Massive skills her. Boom. Boom.